Jeg vil nu lave en lille video nede fra gravkrypten, som er her under koret i kirken. Når der bliver lagt ny gulv, så bliver den her åbning muret til, og der bliver lagt fliser henover. Og så kan man ikke komme ned i krypten mere. Nu vil jeg prøve at gå ned og filme, så man kan se det. Nu fortsætter vi ind i hullet. Det ser sådan her ud. Nu er vi i det store rum nede i krypten. Se, der er nogen, der har skrevet noget her. Det har man skrevet med et stearinlys, som så har såret op på krypten. Der er indgangsdøren til det forreste rum, som er helt op foran alteret. Her i det forreste rum, der ser der sådan her ud. Man kan se, der står Per. Det er Per Børgesen. Der var søn af graveren, der var, som hed Alfred Børgesen, der var graver i kirken i 25 år. Der står årstallet 1964. Nu tror jeg vil kravle op igen, inden de må tage.